skal vi ud på Afuk, hvor vi har lånt en stor cirkushal, hvor vi skal have sat scenen sammen for første gang. Den har aldrig været samlet helt, fordi der ikke har været plads nede i kælderen. Kælderen har simpelthen været for lille. Den skal så skrue sammen derude nu. Der skal vi have 5 meter til loftet for at kunne dreje hele scenen rundt. Så det har taget lidt tid at finde et lokale, men Afuk, de har nogle gode lokaler. Det har vi så fået lov til at låne her. Simon med, som skal op og flyve rundt på scenen og afprøve, hvad scenen kan, om den knækker. Vi har ikke prøvet at stå på den endnu. Vi har kun prøvet vippeprincippet med en lang bjælke. Nu skal vi prøve, hvor at kuglen er inde i midten, og også flotte piger herinde der. Men faktisk er det er derfor, at der kun er mænd med i forestillingen, fordi vi bliver distraheret af kvinderne. Can you try this again? The same thing again?